De nyuddannede maskinmestre er især stærke på det både eltekniske og det mekaniske. De er rigtig gode til at linke båndet imellem de to discipliner og finde den bedste løsning. Vi ser også, at de har en rigtig god attitude. De er moderne tænkende. De er rigtig, rigtig let at få med på vores HSE-strategier, vores kvalitetsstrategier, som fylder helt utrolig meget af vores branche. Maskinmester kommer typisk ind i vores firma som produktionssupervisor, altså en værkfører, og han har ansvaret for vores produktion 24/7 i 12-timers skift. Udover det, så har han kontakten med kundens repræsentanter og taler meget med kundernes folk, når der er produktionstekniske issues. Maskinmesteren anser vi for at være rigtig værdifuld. Vi er rigtig glade for dem. Det er rigtig rart, at vi har det her stærke tekniske individ til at tage os af vores produktion. Her hos NOV forventer vi, at vi skal bruge en del maskinmestre fremadrettet. De kommer ind som shift supervisors værkfører. Typisk, hvis de har lyst, kan vi også bruge dem i vores procestekniske afdeling eller andre steder i fabrikken. Det er rigtig godt at få dem ind de steder, fordi de har den tekniske viden om, hvad vi laver, og ikke mindst vores maskiner, som er unikke for vores branche. Man kan sagtens komme til udlandet og arbejde. Vi sender ind imellem folk, især til vores søsterfabrik i Brasilien, hvor hvis man har et stærkt ønske om det, kan der være en mulighed for at komme ned. Hvis man arbejder her og har en interesse for at komme derned, så vil vi selvfølgelig kigge velvilligt på det.